Jeg hedder Miklara Lennart, og jeg er PhD fra Elisa Matusarfik og har forsket i folkeskolen og tilsyns- og evalueringsmetoder. Og det her oplæg, det er en oplæg til refleksion og diskussion over, hvordan tilsyns- og evalueringsmetoderne er struktureret i folkeskolen i dag. Og der vil jeg komme ind på nogle af de ting, jeg forskede i min PhD, og komme ind på de vigtigste punkter. Ja, 20 år med at du er officiel, ikke? Evalueringen fra 2015, den viste, at intentionerne med lovgivningen, den var rigtig god, og de var rigtig flotte, men at implementeringen ikke var slået fuldstændig ud i alle skoler. Så det er 20 år med, at du er officiel, ikke? Det er også 50 år, hvor vi har haft grønlandsk ansvar for folkeskolen, og her kan vi sådan reflektere over, hvad var det for et samfund, vi havde for 50 år siden, og hvad er det for et samfund, vi har i dag? Hvilke krav stiller samfundet i dag til eleverne? Peter Hansen kom lidt ind på samfundets krav til uddannet arbejdskraft. Og så kan vi tænke over, at den pædagogik og de evalueringsmetoder, vi bruger i folkeskolen i dag, at de passer de med eller hvad hedder det, samfundets krav. Jeg har lige fået den forkerte slide her, men nu er den på grønlandsk. Men det, jeg gerne vil ind på i den her slide, det er, at vi har en stor kyst og en spredt bosætning, og det gør, at vi har folkeskoler, der er spredt og med lav elevtal, og det gør, at der er meget forskellige betingelser for at skabe gode læringsmiljøer og muligheder. Og alle de her folkeskoler, det kommer an på, hvordan lokalsamfundet ser ud i forhold til, hvordan skolen kører. Og det gør, at nogle steder i landet, så er det ikke altid muligt, eller det er udfordrende at følge, at skabe de gode betingelser for gode rammer for undervisning og læring, som det kræves i lovgivningen. Så hvad er drøm så? I løbet af formiddagen, der har vi set på tal, hørt om tal, hvor går eleverne hen efter folkeskolen, hvad var intentionerne med det officielle, ikke? Og hvad er det egentlig drømmen er, hvordan ser den ud i praksis? Store strategiske mål og visioner er blevet formuleret gennem årene, lige siden vi hjemtog ansvaret for folkeskolen. Og det, der går igennem alle de her år, det er, at der er meget fokus på resultater. Fra uddannelsesstrategien, der kan vi se, at det overordnede mål for uddannelsesområdet, det er altså, at årgangene, som afslutter folkeskolen fra 2015, der skal 70% opnå en erhvervskompetencegivende uddannelse, inden de fylder 35. Og kigger vi lidt nærmere på folkeskolen og de målsætninger, der er, Så kan man se, at det er andelen af folkeskolens afgangselever, der går direkte i gang med en uddannelse, der måles på, plus andelen af uddannede lærere i folkeskolen. Men hvordan ser det ud, og hvordan skal det udføres i praksis? Hvordan ser det ud i den enkelte skole og i den enkelte klasseværelse? Hvordan skal de her målsætninger omsættes til noget, der giver forandring? I forhold til de her målsætninger, så er der også nogle udfordringer i forhold til det, man måler på, fordi hvis vi bare tager den nederste andel af uddannede lærere i skolen, som Peter Hansen også kom ind på, så er der en stor andel lærere, som forventes at gå på pension om nogle år. Og selvom der uddannes lærere fra Elin Nærfisor, så kommer andelen af uddannede lærere i folkeskolen til at falde
i forhold til dem, der kan undervise på grønlandsk. Og det har jo ikke noget at gøre med, hvordan systemet kører, og hvordan linjerfisor kører. Men det handler bare om, at der er nogen, der går på pension, men det kan man ikke se på tallene. Og det er derfor, man har brug for målsætninger, der kigger på årsager og virkninger. Hvad er kvalitet så? Og hvad forstår vi egentlig ved kvalitet? Når vi diskuterer folkeskolen, både i politik og i medierne og i dag, der snakker vi om, at folkeskolen skal have en god kvalitet. Men hvordan? Hvad er god kvalitet? Hvordan ser det ud? Hvordan ser det ud på skolelederniveau? Hvordan ser det ud på lærer? Hvordan ser det ud i en klasseværelse? Hvordan ser en god undervisning ud? De ting kommer man ikke ind på, når man diskuterer kvalitet som noget overordnet. Og det gør også, at det bliver svært at måle, fordi hvis vi ikke ved, hvad vi skal måle, og hvilke spørgsmål vi stiller, så kan vi heller ikke rigtig styre, hvad det er, vi får svar på. Men kvalitet, det er en proces. Det er ikke noget, der er statisk. Det er ikke noget, der står stille. Det er noget, der hele tiden udvikler sig. Og som noget, man hele tiden skal tænke over og diskutere. Hvordan kan kvalitet så måles? Kvalitet i folkeskoler kan defineres gennem tre overordnede elementer, der hænger sammen og gensidigt påvirker hinanden. Der er noget, der hedder strukturel kvalitet, når det handler om skolens rammer og vilkår som for eksempel ledelse, lærernes uddannelse og kompetenceudvikling. Så er der noget, der hedder proceskvalitet. Det handler om undervisningsindhold, undervisningsmateriale, samarbejde med hjemmet, trivsel eller andre ting. Og resultatkvalitet, det handler om, hvad eleverne får ud af at gå i skole, både her og nu og på længere sigt. Og her i landet, der har vi meget fokus på resultatkvalitet. Vi har meget fokus på trintestresultater, afgangsprøveresultater, hvor mange elever går videre, hvor mange elever starter en uddannelse, hvor mange elever fuldfører en uddannelse eller dropper ud. Men det vi ikke har så meget fokus på, det er proces og strukturel kvalitet. Og det er altså nogle ting, der skal være på plads, før man kan få resultatkvalitet. Og så er der også noget omkring strukturel kvalitet, skolens rammer og vilkår, som jeg nævnte i starten, der virkelig store forskel mellem en bygdeskole og en byskole. Og der kan man også diskutere og spørge sig selv, kan man forvente det samme af en bygdeskole som af en byskole? Alle skoler de er under den samme lovgivning, og vi forventer det samme. Men skolerne har vidt forskellige muligheder. I forhold til, der er nogle skoler, der ikke er uddannet lærer, og der er nogle skoler, der har gamle bygninger, som måske ikke er egnet til at lære undervisning i, så er det en spørgsmål, hvordan skal de her skoler og elever støttes? Fordi vi forventer det samme, men de har ikke de samme muligheder. Kvalitet i dag, den måles på forskellige måder. Adorf Witzjellach blev jo evalueret eksternt i 2015, og så er der kommunernes kvalitetsrapporter, årlige kvalitetsrapporter, og så er der 1. oktober indberetninger, som alle sammen går ind og tager en temperaturmåling eller en statusbillede på, hvordan går det med folkeskolen i år. Og fælles for de her rapporter, det er, at de har meget fokus på resultatkvalitet. Det resultater i trintest, hvor mange timer er gennemført, planlagte timer, hvad er fravær. Men der er meget få, der går ind og ser på, hvordan er indholdet. Hvordan er indholdet i den enkelte klasse? Hvordan går det? Hvordan kan man få den her viden ud, sådan så at man kan følge med? Der er rigtig mange ting, der fungerer ude i folkeskolerne, men som vi ikke ser, fordi
vi kun måler på tal. Der er så mange ting, man kan lære af hinanden fra skole til skole, fra kommune til kommune, men som er usynlige, fordi vi ikke holder øje med dem, eller samler op på dem, eller laver opfølgning. En ting, der også er sigende for den måde, man laver tilsyn og afleverer data eller registrerer data, det er, at det er mange opfattes som et stykke arbejde, der skal gøres. Man afleverer tal, og så går man videre, går man tilbage, uden nødvendigvis at tænke dybere over, hvad er det, man lige har afleveret, hvordan skal man gøre det bedre. Og det er også der, man kommer ind på evaluering. Der er rigtig mange, der ser evaluering og tilsyn som en løftet pegefinger. Men det er ikke sådan, for at få en god evalueringskultur, der skal man opfatte evaluering som det modsatte. Det skal opfattes som en god kritisk ven, som kan hjælpe en til at reflektere over, hvordan kan vi gøre det bedre. For lærerne, for eleverne, for den skole, med den information, vi har her i hænderne. Yes. Så i tilsynet og i den daglige drift, der kan vi spørge os selv, måler vi på de rigtige ting? Stiller vi de rette spørgsmål? Og her er det vigtigt, fordi de spørgsmål, vi stiller, de har rigtig stor betydning for hvilke svar vi får. Og overordnet i dag, så stiller vi i dag disse spørgsmål. Hvor mange elever går i skole, og hvordan fordeler de sig i skoler og klasser? Hvor mange lærere har en læreruddannelse, og kan de undervise på grønlandsk? Hvad er resultater på trintester og afgangsprøver? Og det er sådan set overordnet det, vi spørger, når vi indsamler data. Hvilke spørgsmål bør vi stille i stedet? Nogle af de her spørgsmål, det har jeg fra skoleleder-seminaret Rigrada Kommunia i oktober, og så nogle borgermøder i Kommune Gujallam, hvor borgerne de var inddraget og inviteret til et møde for at blive hørt om, hvad er det egentlig, den kommende strategi Gujallam skal indeholde, hvad er der brug for i folkeskolen. Og her nogle af de ting, som flere bragte op, og det er øverst, hvordan har eleverne det? Vi laver ikke trivselsmålinger på elever. Vi laver kun hvert fjerde år HBSC-undersøgelser, som har meget fokus på sundhed, men ikke så meget mental sundhed, eller hvordan eleverne generelt har det. Hvad gør en forskel i undervisning? Hvor mange undervisningstimer får eleverne i de enkelte fag? Vi måler kun meget overordnet, men ikke på enkelte fag. Og her i morges, der blev det også nævnt, at engelsk, der går det bedre, og matematik, der går det ikke så godt. Hvad hvis vi kunne se, hvor mange timer har de så fået egentlig? Og er der en sammenhæng? Får eleverne en kvalificeret undervisning? Hvordan kan vi svare på det? Og hvor stor er rådrummet for, at lærer kan lave en undervisning, der er tilrettelagt elevernes behov, som ikke tager udgangspunkt i en undervisningsbog? Hvor meget tid har det til at forberede en undervisning, der tilgodeser den enkelte elev? Underviser lærerne i de fag, de er uddannet i, deres linjefag? Det ved vi ikke. Hvordan bliver lærerne så støttet i en faglig udvikling, der ligger ud over deres linjefag? Der er jo rigtig mange lærere, der underviser uden for deres linjefag, men ved vi, hvordan de bliver støttet? Hvor meget af elevernes undervisning bliver dækket af fagligt kvalificerede lærere? Hvordan er samarbejdet mellem lærerne og skolerne imellem? Fordi der er jo rigtig meget viden og nogle rigtig mange ting, der fungerer, som med fordel kunne deles mellem skoler, mellem klasser, mellem kommuner. Og her er skolekonsulenterne også et rigtig vigtigt værktøj, fordi de besidder rigtig meget viden. Hvor stor er udskiftning af lærerne? Hvordan sikrer skolelederen sig, at lærernes undervisning tager udgangspunkt i de centralt fastsatte læringsmål? Hvordan sikrer man en god overgang
mellem daginstitution og folkeskole. Alle de her ting, de har fokus på struktur og proceskvalitet. Altså de ting, der skal være på plads, før vi kan begynde at snakke om resultater. Og hvis vi ikke kan svare på de her, så er det meget svært at vide, hvad er det, der fungerer? Hvad skal vi fortsætte med? Hvor skal vi rette fokus? Og hvordan skal vi implementere ting? Så det er meget vigtigt at have i baghovedet, at de spørgsmål, vi stiller, de har virkelig stor betydning for, hvilke svar vi får, og hvordan implementeringen kan køre. Og hvordan kan kvalitet så sikres? Det kan sikres på mange måder. Først skal man vide, hvad er kvalitet, og hvad er det, man gerne vil sikre. Så det er derfor, det også er vigtigt, at man starter en diskussion over, hvad er kvalitet egentlig, hvordan ser det ud i min skole, hvordan ser det ud i min undervisning, hvornår er det tilfredsstillende, hvornår er det ikke, og hvad skal der ske, når det ikke er godt nok. Det er den her opfølgning, der er meget vigtig i en evalueringskultur. Hvis man finder ud af, at et tilsyn eller en evaluering viser, at det her det er altså ikke tilfredsstillende. Hvad er det så, man skal gøre? Der mangler nogle helt klare opfølgningsprocedurer for, hvad man skal gøre, hvis det, man har opsat af målsætninger, ikke opfyldes. Og så sikre en strategi for, hvordan man så når i mål. Der er også rigtig stor forskel på den her interne versus eksterne evaluering eller kvalitetsvurdering. Der er rigtig meget forskning, der viser, man kan lave lige så mange eksterne evalueringer af folkeskole eller andre organisationer, men hvis ikke man har en intern evalueringskultur, der tager evalueringsresultater til sig, så kommer man altså ikke meget længere. Og det kan man også se tilbage på Evas rapport fra 2015. De pegede på en masse ting, men så kan vi spørge os selv, hvor langt er vi nået siden 2015? Det er 7 år siden nu. Og har vi brug for endnu en ekstern evaluering, der peger på nogle af de samme ting, eller skal fokus rettes indad, hvordan man skaber en god evalueringskultur i skolerne. Og det er det her ting, jeg kommer ind på lige før. Der er forskellige former for tilsyn og evalueringer. De to øverste, de er eksterne, altså der er nogen uden for skolen, der kommer ind og vurderer. Og det, i Grønland, der har vi de to øverste, der har vi den lovgivningsmæssige skoletilsyn. Vi ser på overholdelse af love og regler, fokuserer på input og processer, og alle de her data, de bliver sendt videre op i systemet. Vi måler også skolens præstationer ved trintest og afgangsprøver, og på den måde, så får vi en temperaturmåling på, hvordan folkeskolen fungerer. Og al forskning viser forandringsevne. Den kommer indfra, og den kan ikke dikteres udefra. Så medmindre man har de to nederste tilsynsmåder eller tilsynsmetoder, som har fokus på selve skolen, selve skolens personale, og hvordan lærer samarbejder imellem sig og andre pædagogisk personale, så er det meget svært, at selvom man laver tilsyn, udefra, så er det svært at lave ordentlig forandring, hvis ikke man har den interne evalueringskultur med. Jeg har snakket rigtig meget om evaluering, men ikke defineret det sådan. Men evaluering, det handler i bund og grund om at synliggøre og dokumentere, hvad det er, der fungerer. Hvad virker godt, hvad virker ikke så godt, og hvordan kan vi gøre det bedre. Det er sådan meget forsimplet. Og vi reflekterer alle sammen over vores dage, eller vores undervisning, sådan,
hvordan var min undervisning i dag? Så tænker vi over, hvordan kan vi gøre det bedre til næste gang? Vi som mennesker reflekterer os hele tiden over, hvordan var mit møde i dag? Hvordan gik mit oplæg? Eller hvordan går det her skolelederseminar? Får jeg noget ud af det? Vi reflekterer hele tiden ind i hovedet, men det der skal til en evalueringskultur, det er at i høj grad reflektere sammen. Tænk, snak sammen, hvad er det, der fungerer, og så tage den diskussion videre, og så se på, hvordan kan man gøre sådan, at man kan bedre følge med i, hvilke målsætninger man har sat, og hvad man så kan gøre, hvis målsætningerne ikke er opfyldes. Løbende evaluering er også et begreb, som man diskuterer meget i folkeskolen. Det er en af de ting, at du officielt også kom ind med. Og det er også et begreb, der forudsætter, at der er den her evalueringskultur til stede og evalueringskompetencer. Slide til. Ja, da måtte også mange mere måtte se ud. Den er mappe med nyhedsrinder. Nej, der kommer ikke også. Anna? Ja. Yes. Så i forhold til reformer og implementering af reformer, vi hørte lige Bartok og Gunungor fortælle om, hvad intentionerne var bag den her store reform. Men hvordan det så kører i dag, det har en masse at gøre med koordinering og implementering. For man kan have rigtig gode intentioner på papir, men hvis det ikke kommer fra departementet, ud i kommunerne, ud i skolerne, ud i de enkelte klasseværelser, så kan man spørge sig selv, hvad var meningen? Og her er det meget vigtigt, at man i de her processer har en ordentlig igen koordinering, men også samarbejde mellem departementet, styrelsen, kommunerne og skolerne i forhold til, hvordan er det, vi omsætter det her til praksis? Hvordan ser det ud i min enkelte skole? Hvad er det for nogle muligheder, jeg har? Hvad er det, der er svært? Og hvordan er det, eleverne og skolerne, de skal støttes? Det er den her diskussion, der er meget vigtig i forhold til implementering. Yes. Hvordan kan man så begynde at evaluere med fokus på praksis? Jeg er i gang med Redekommunia. Fra næste år, der skal vi til at begynde at se på, hvordan kan vi lave det her med fokus på, hvad er det, skolerne har behov for? Hvad er det, de gerne vil have af fokus på indsatser? Hvad har de brug for? Og hvordan kan man så løbende følge med i, hvordan det går, og så se på, hvad er der behov for i skolen? Og så på den måde gøre det mere synligt, hvordan kommer man videre? Hvordan er man sikker på, at de ting, man har sat sig for, og man så kommer i mål med det. Og her er indikatorer,
et vigtigt værktøj, og de bør altså udvikles og indarbejdes i evaluerings- og tilsynsprocesser. Og på forskellige niveauer, fordi vi så i starten af oplægget, uddannelsesstrategiens målsætninger, de er meget brede, men hvordan de så skal omsættes til på kommuneniveau, på skoleniveau, på klasseniveau, det er meget svært, hvis man ikke har en baggrund i evaluering eller indikatorer. Hvordan skal man så connecte de ting? Så derfor er det vigtigt, at der også udvikles skabeloner til evaluerings- og tilsynsprocesser, hvor formålet med, hvorfor er det, vi gør det her, det er meget tydeligt. Og indholdet af fokus i hver rapport, det er klart defineret, sådan som man ikke er i tvivl om, hvad er det, man spørger ind til, og hvad er det, det skal bruges til. Opfølgningsrutiner, det bør også udvikles og tydeligt angive, hvad der skal ske, når forventningerne ikke indfries. Evalueringskultur, jeg har nævnt det flere gange i oplægget, og det handler i bund og grund om, at det er en fælles måde at tænke på og handle på, og det er et fællesskab om bestemte værdier inden for en skole, for eksempel. Og det indebærer, at for eksempel, at skolens evalueringsresultater, de samles, og de gøres tilgængelige, enten i skriftlig form, eller for skolen, og dels for kommunen som helhed. Og endelig, hvis evalueringsforløbet, det skal være troværdigt og effektivt, så må det også følges op. Og den store udfordring i det her, det er at skabe en god og tillidsfuld dialog om evaluering mellem alle parter, og ikke mindst med forældrene, for at skabe den lokale kultur for evaluering på alle skoler i hver eneste kommune. Igen, det er den her den måde, man ser på evaluering som en løftet pegefinger. Det er den, man skal gå væk fra, og så se på evaluering som noget, man kan bruge i ens dagligdag til at gøre sit arbejde bedre. Evalueringskultur, det kræver, at man både har en noget evalueringskompetence, men det kræver også god ledelse. Det kræver enighed, det kræver tillid. Det kræver, at man er en samlet og engageret ledelse på alle niveauer, på et departement, styrelse, kommuner, skoler, hvor man alle sammen er enige om, hvilken retning er det, man vil hen. Hvad er det, man vil fokusere på? Hvad er det for nogle kurser, der er behov for? Hvad er det for nogle ting, der gør, at man kan komme videre? Det er også vigtigt i forhold til kapacitetsopbygning, fordi evnen til at evaluere både pædagogiske og strategiske mål, det kræver, at man ved, hvordan man gør det. Og den nuværende evalueringspraksis og tilsynssystem, den er meget ad hoc, og ikke en naturlig del af de processer, der hver dag foregår i folkeskolen. Det bør derfor afklares, hvordan politik- og evalueringsinstrumenter, hvordan de skal bruges, og praktikere bør oplæres ordentligt i, hvordan de så skal gøres det. I bekendtgørelsen inden for Adorfitialak, der er det sådan meget, meget overordnet, så sættes der en retning for, hvordan er det, vi skal evaluere. Men den er meget overordnet, og der er brug for, at det bliver mere tydeligt. Den nederste model, det er en model, der sådan kan vise vejen frem, og det er en aktionslærings- og evalueringsramme. Og man starter altså med kontekst. Hvad er det for en kontekst, vi sidder i? Hvor har jeg min skole eller min kommune? Hvad har vi af muligheder og begrænsninger? Og så, når man har fundet ud af det, så kan man se på, hvad er det for nogle interessenter, der er omkring folkeskolen, der er lærerne, der er forældrene, der er eleverne, der er borgerne. Kommune Gøtler er i gang med netop den her proces, fordi de er i gang med at spørge,
borgerne, hvad er det, I har brug for at skabe en god folkeskole? Hvad er det for nogle input, I ønsker, vi skal have, når vi skal tegne retning for de næste mange år? Ja, Nakhila. Og så når man har haft gang i en inddragelsesproces, så nummer tre, så reflekterer man over, hvad er det for en retning, man gerne vil hen? Hvad er det for nogle handlinger? Hvad er det for nogle ting, der er behov for? Og så peger man altså en retning, en strategi. Vi fokuserer på de her ting de næste 10 år. Og så er der en sådan rullende proces med, at man evaluerer, reflekterer, er vi på rette vej? Fungerer det her, eller er der noget, der skal justeres? Og så justerer man, og så kommer man videre og videre, samtidig med, at man løbende evaluerer. Ikke kun i klasseværelse, men også på systemniveau. Yes, Rønner.